larm for Lil Lars! Lav noget larm for Den Lette Gade! Lil Lars, plat eller kron? Der er blevet valgt krone så mange gange, så nu prøver vi sgu plat. Og det blev desværre krone. Nej. Hvilket vil sige, Den Lette Gade vælger, hvem der skal starte den her battle. Gamle Jas, det er sgu dig. Og Lil Lars, den gamle Jas, får emnet BNP, yeah. Bruttonationalprodukt. Er I klar med det? Okay, check den her, yo. Okay, det er noget vi fornemmer med alle de venner. Før lavede I en 10'er, prøv lige at lave en 11'er. Yeah, du kan kun lukke ham der har lavet bruttonationalprodukt. Jo, og han har ikke noget grundlag. Jeg tror ikke du har fulgt med i fucking samfundsfag. Yeah, helt sikkert du er sølle, fordi det kollapser med hele samfundets økonomi. Jo, og han står der og smiler, tror det bliver easy peasy. Han så står der og griner. Yeah, men det kan vi kun forbande. Jeg er med i I-lande, og du er medlem af de U-lande. Yeah, så helt sikkert det er en stikning. Jeg er industri, du er konstant i udvikling. Yeah, og det er ham som der lesber. Vi er ikke enige om, at Lil Lars kan stå Danmarksmesteren. Yeah, helt sikkert det er sådan det går. Bruttonationalprodukt, det er ham jeg slår. Jo, og det er globalt. Jeg er så god, at jeg også kunne vinde fucking internationalt. Yeah, helt sikkert jeg kan provokere. Jeg har masser af produkter, jeg kan producere. Jo, det gør jeg heldigvis. Brutto, jeg kunne købe din rap til fucking nettopris. Giv nok! Den Lette Gade, dit emne i første runde bliver Storebæltsbro. Jeg har en fin idé, ærligt talt mand. Fuck i DSB, og mit PSP, Storebæltsbroen redder vores BNP. Yeah, ærligt talt det er længe. Det er nemlig den bedste måde, at Danmark kan tjene penge. Og ærligt talt, vi er i så stor gæld, så jeg må nok heller lige åbne det store bælt. Yeah, og vi er seriøst kæft for nogle sjovere. Lille fucking jydedreng, jeg hurtigt får kørt over. Og bare rolig mand, fy for staden. Bare roligt, det er ikke Storebælt, du skal ikke betale ved gaden. Nej, det er ikke sådan du gør. Homie, helt seriøst din BNP, jeg tror du kører tør. Ham der er et lille svin. Lille Lars, var det ideen? Står du og siger, at du læfler for industrien? Altså, skulle det være fucking cool? Helt seriøst, man Storebæltsbroen, det er ude nu. For ærligt talt, fucking Lille Lars, du skal til at smelte. Det er ikke Lille Lars, det er Lille Bælt. Yeah, homie, helt seriøst, jo da. Jeg sparker spasser rundt til Fredericia. Ja, præcis, men han kan ikke freestyle. Han kommer ikke med broen, han er ude at sejle. Helt vejen til Vejle. Yeah, og homie, helt seriøst, det er godt. Jeg kommer lige herind og giver ikke en fuck. For homie, helt seriøst, jeg har de gode dis. Og redder dansk BNP lige præcis som Novo Nordisk. Giv nok! Sindssygt. Vi er i gang med andet sæt, Lil Lars, du får emnet Zero Soda Man. Alright, check den her, yo. Alt det han sagde, det var topslået. Jeg er fra Jylland, jeg er den bedste rapper i trekantsområdet. Yeah, så helt sikkert, det er sgu egentlig dig, som jeg fucking slikker. Jo, og han laver Vestalking, snakker om Storebæltsbroen, jeg er så god, jeg laver bridgewalking. Yeah, du er ikke god for fan, han er ligesom Rodeklan, fordi han drikker lidt for meget sodavand. Jo, og det er sgu da dig, jeg slår. Og Zero, det er så mange point, som du får. Yeah, fordi han kommer langsommere, du får 0 point af de motherfucking dommer. Yeah, det er noget vi kan fornemme. Han får 0 points, vi har ikke brug for jeres stemme. Jo, for han har sgu da bare et AGF-flow, og alle ved godt, det er mig, som publikum de stemmer på. Yeah, og du er dum, syg og smarter. Indtag nogle flere proteiner og kulhydrater. Yeah, helt sikkert du ikke får smukke G. Dit niveau er lige så lavt som pH-værdi. For du er bare den svageste. Jeg har fandme styr på den der base. Og han har ikke det skarp flow. Han snakker om det store bælt, og det er en ting, som du aldrig har haft på. Det har vi relateret. Det store bælt var med i Fight Night, og det var der, du aldrig blev kvalificeret. Let's go! Den Lette Gade, dit andet emne bliver skovbrænde. Hammerne disser, der er skovbrand hver eneste gang Lille Lars han tisser. Jo, homie, helt seriøst for sygedag. Jeg tror, hvis du skal til lægen og få tjekket den klamydia. Ja, homie, helt seriøst fucking skovbrand. Amazonas, jeg tror vi går ret galt. Ja, præcis fucking skovbrand. Der
10 år, så er du klammer en Claus Bondam. Yeah, homie, helt seriøst, det er fandme for sjovt. Tænk, der kan være skovbrand i en regnskov. Altså, hvordan giver det overhovedet mening? Homie, helt seriøst, mand, det fortjener en deling. Og homie, helt seriøst, mand, du brændte os. Og jeg kommer lige herhen, fordi jeg slås. Så kommer ham der og siger, han er bare boss. Regnskov sparker lige dyden til Randers. Yeah, fordi det er fucking den her skovbrand. Helt seriøst, du skulle da voldklam. Yeah, og ærligt talt, det er super fint med rappen. Skovbrand, jeg skal brænde en pinde i aften. Yeah, fordi det er det, der sker. Og helt seriøst, jeg står og improviserer. Og homie, helt seriøst, fucking klog og rim. Så siger du, at jeg laver en pH-værdi. Helt seriøst, man, det er sgu da den dummeste stil. Du er så lav, man skulle tro, den energidrik var sukkerfri. Let's go! Er I klar på tredje runde, eller hvad, publikummer? Okay, okay, det er dig, der kommer til at skvatte. Jeg har klamydia, fordi at jeg knipper dig i den her battle. Og det er ham, der snaver. Publikum, prøv lige at lægge mærke til alle de dårlige rim, han laver. Jeg synes, det er fucking fedt, han har de klamme rim, det klamme svin. Lille Lars er inde, husk nu at få den pakket ind. Homie, helt seriøst, det skulle da let størst. Men man skal jo have sex først. Jeg smadrer dig ligesom ketchup. Han bruger altid 4 linjer på at lave setup. Og det er jo dig, som der lesber. Det vil sige, at jeg slår triple Danmarks mester. Han bruger 4 linjer på et setup. Fuck dig. Det er okay, så længe man kommer med en punchline. Homie, helt seriøst med en svagtekster. Er det det bedste, du har mod Danmarksmesteren? Jeg er helt sikker, du er det klammeste kvej. Han har halvt så mange punchlines som mig. Jeg er helt sikker, det er nok så sort. Og mine punchlines, de slår dobbelt så hårdt. Jamen okay, fair nok venner. Tænker han tør det. I er ikke så meget med, fordi nu bliver det lidt nørdet. Han har dobbelt så mange punchlines som mig, det sagde det fint. Til gengæld er mine 3 gange højere kvalitet. 3 gange højere kvalitet. Skulle det der blive en motherfucking kvalitet? Jo, det er ham, der kan lyve. Det er som om hans niveau, det er bare dalet siden 2023. Hvad så der? Er nogen, der følger lige så meget med som Lille Lars? Fucking retard. Helt seriøst, han skal ikke stå og spille smart. Han har set alle mine battles, det er derfor, han har så fede bars. Du er snavet. Lille Lars og retard, min ven, der aldrig har rappet. Den linje kunne han også have lavet. Så kom igen, den lette gade, du skulle ikke min motherfucking ven. Kunne din ven, der ikke rapper, også have lavet den linje? Når man fucking fik rebuttal, hvis jeg lige skal sige det. Homie, helt seriøst, det er alt for klamt. Selvfølgelig kan han også lave den linje, Lars. I ser min battle sammen. Ser din battle sammen. Ændrer ikke på, at han stadigvæk er alt for klam. Og han er sgu da ikke en agent. Den lette gade var for dårlig til at være med i Danmark har talent. Det var jeg jo så ikke. Jeg fik golden bosser, men tak fordi du nævnte det, bitch. Ja, præcis. Ham der, han kan slikke. BNP, du kan bare nå et pik. Helt sikkert, du er den sløjste styd. Han kom videre fra første runde, og derefter så røg du ud. Man kan ikke kunne lide det her! Man kan ikke kunne lide det her! Efter en intens match, at dommerne er uenige. Kan I huske, hvad jeg sagde i starten? Det er jer, der er dommer nummer 3. Så, hvis I synes, at Lille Lars har vundet den her battle, så lav noget larm! Og hvis I synes, at den lette gade har vundet den her battle, så lav noget larm! Vi har vurderet, at den lette gade har vundet den her battle, mine damer og herrer.